Så er vi klar til optagelse, Peter, Ja, men jeg tror, de er ved at være ved det. af dagens store arbejde. Vi har jo stadig sammen fået mad. Peter fodrer gråspurve. Alle mine små fugle. Alle Peters små fugle, de har siddet og ventet på ham. Oppe i vindueskarmen. Oppe i vindueskarmen, siger Peter. Kig ind ad vinduet til. Ja, kommer han ikke snart? Peter, kan du nu kommer der en helt ny bande flyvende. Jeg tror altså bare ikke, at jeg rigtig får gråspurvene, så nu sænker jeg lige kameraet, så det kun er dine fødder, Ja, det så man ligesom kan se dem. Og der er rigtig mange. Spurvebanden kalder vi dem. Så. Men jeg tror, at det nok er et lidt for sent tidspunkt, jeg begynder at optage. Ja, de er ikke så sultne mere. Nej, de fleste har sat sig over i hækken med deres brødbid. De sidder små og store med store maver. Ja, det er kun dem, der... Så var der lige en, der fik der. Jeg kan lige prøve at se, om jeg kan fange et billede af dem i hækken. Oppe i træet er der faktisk et skovduepar, som er ved at bygge rede. Jeg tror, de er lidt årstidsforvirrede. Nej, de smutter lige ind i hækken. I går fik de rugbrød. Så sked de brune klatter. Så er det slut, små børn. Så er det slut, siger fuglefoderen. Så kan I godt vende tilbage til jeres små hækboliger. Og Peter sidder og snøfter. Det har været hårdt arbejde, kan man høre. Det er en stor familie, vi har fået. Det er en stor familie. Sig lige noget til kameraet, Peter. Ja, nu har gjort dagens gode gerning. Absolut. Ikke? Alle har fået morgenmad. Vil du så have en ny kop kaffe? Nej, jeg har fået 2 hele krus, ikke? Jeg er dopet. Okay, Peter. Så bliver du fornøjelig at være sammen med i dag. Ja, sprængfyldt med magi. Jeg tror, jeg skal ligge på sofaen. Ja. Okay.